dag, der er det 2. december. Og jeg undskylder meget for, at jeg ikke fik filmet i går. Men der lavede den lidt træk med at slette videoen, som den også gør i dag. Og det gejner jeg ikke, men den gør det. Fordi så bliver jeg virkelig sur. Så jeg har ikke så meget tid. Jeg har haft det, og jeg filmer også en video. Beklager. Men jeg vil fortælle lidt om kalenderen i dag. Ja, jeg vil uploade en video så tit jeg kan. Og den vil blive filmet selve på dagen, hvis jeg kan nå det. Ellers vil den blive filmet dagen før. Og jeg kan sige lidt om, at der kommer til 5 julesange hver uge. Og der kommer sådan også en vlog i den her uge. Og så kommer der også en julehistorie hver sådan gang. Eller ikke hver gang, men hver uge. Så ja, jeg håber, I vil nyde det og se med. Og der kommer også noget beauty noget, tror jeg. Nå, vi ses. Og i morgen, der tror jeg, vi laver noget tags. Eller et tag til en e-tag. Hej! Så ses vi i min næste video. Husk at abonnere, kommentere og like.